Hej så alle sammen. I dag der prøver vi at unboxe nogle Pet Simulator DLC codes. Og så kan vi forhåbentlig få den sjældne, hvis jeg kan finde den, Dark Matter Bams, som vi kan få en huge white balloon pet. Hvis I ikke har set sådan noget her før, så er det egentlig bare, hvor man åbner den. Ja. Så lad os bare hoppe ud i det. Jeg tror, vi skal få dem her op. Vi fik en bjørn. Og hvis man kunne tænke sig at prøve at få dem her, det er 1 ud af 20, der skulle give den en særlig en. Det kunne det. Og så kan vi prøve at se, om vi får noget i den næste. Hvad er det her? Filen er det. Og så fik vi en hund. Det var vel det. Nå, fedt. Så kan vi gå ind og redeem den. Nu. Ja. Så jeg skulle lige pakke den her sammen.